computermus. Virus, virus, computerjulemus. God jul, goddag, hvor er det fedt, så er jeg her igen. Måske synes I har rodet lidt, men det gør ingenting. For jeg har tjekket på hver en ledning og hver et multistik. Og nogle gange virker det, og andre gange virker det ikke. Virus, virus. Jeg skal også lave en hjemmeside. Virus, virus. Og pynte op det vejr og skid. Virus, virus. Må nissebanden kommer her.